Det her passe. Okay. Jo, det kan man se. Ikke. Men hvad så der for oven? Altså sådan, at det her stykke, træ, vi sætter på i siden, det er jo de værste. For oven, det er jo ingen problem. Det er jo bare at lade den køre helt ind på. Men at man lige server ud til de her ting. Ja. Ikke også sådan, at Mio, kom.
Jeg kan ikke få den der helt ned i. Siri, du skal lige med, jeg kan ikke få den ned i. Jeg kan ikke spise den lille. Kan den godt spise kajoler? Nej, det skal den ikke. Den der, ikke? Kan den komme ud? Det tror jeg også. Ellers så løfter vi den bare ud, det sker ikke noget. Kunne du høre? Ej, den prøver måske. Kan den komme ud igen? Nej, det kan den ikke. Jo, den kan. Der er stor hold her. Se.
Løft den lige op. Tag mad ud. Elham, er det din storebrorstrøje, den her? Thank you.